Hej, jeg hedder Marcus Hellekilde. Jeg spiller på her A-landsholdet. Jeg har spillet golf, siden jeg var 6 år. Klart min far. Kæmpe inspirationskilde. Han arbejder 80 timer om ugen, og han er lige blevet 80. Så kæmpe inspirationskilde for mig. Jeg slår ikke nogen dårlig golf, hvis jeg er rigtig. Det jeg savner ved Danmark, det er familievenner og ikke rigtig andet. Generelt alle sportsgrene. Jeg elsker bare at dyrke sport, men klart godt. Klart godt. Tværtimod.